Hej alle sammen. Jeg vil lige lave en lille haul fra nogle forskellige steder, som jeg har været i dag. Og bare generelt lige, hvad jeg har købt sådan her på det sidste. Tænkte I måske gerne vil se det. Først i dag, så har jeg været i det, der hedder Tjæreborg Handelscenter. Jeg tror ikke rigtig, der er mange, der ved, hvad det er, men det er sådan en lille butik, der er meget tæt på os. De har desværre ikke rigtig nogen hjemmeside, men det er der, jeg altid køber godbidder. Og jeg har købt 2 kilo godbidder, fordi at 1 kilo koster 20 kroner. Og det synes jeg bare er en mega god pris. Hvis jeg så kunne den her pose, så ville det også være mega genial. Jeg har i hvert fald fået blandet sådan en masse godbidder her. Alt lige fra gulerod og hindbær og lakrids og sådan noget. Jeg er virkelig ked af, at det er, hun ikke har en hjemmeside, der har det, fordi det er virkelig, virkelig genialt, at man bare siger, okay, bland mig 2 kilo, og så gør hun bare det. Og jeg synes, det er en mega god pris, og man får rigtig meget for pengene. Udover det, så er det jo fældningstid, så jeg har nemlig købt det her til Kasper. Og for at lige tænke, så godt en pose. Ja, det er rigtigt. Det, der er i den her, det er faktisk noget B-vitamin. Der er et hul på posen. Lækkert. Det er sådan noget pulver, der rent faktisk lugter rigtig godt med hensyn til, men det er bare noget B-vitamin, så vil gøre, at han rent faktisk får nemmere ved at fælde, og ikke bruger så meget energi på det. Jeg har købt noget næsten mayonnaise til osten, det er bare flydende. Men Kasper, han har brugt det her før, og han kan godt lide det, så derfor har jeg købt det. Udover det, så købte jeg også til Kasper en Himalaya-sten. Jeg har faktisk engang købt sådan en her, men ærligt talt, så synes han ikke rigtig om, han var faktisk mega bange for den, når han var i boksen. Så ja, det er lidt mystisk, men nu prøver jeg at købe en igen, og se om han har en flaske at have den. Og ellers så må jeg ind i min pigerform, selvom de rent faktisk har en hver. Det sidste, jeg købte i Tjæreborg Handelscenter, det er den her. Det er faktisk lidt ligesom det, der hedder biotin rent faktisk, sådan noget, der hjælper på hovene. Og det er fordi Kasper, han har sådan en rimelig flosset hove og sådan noget, fordi det er sådan, at det er gået fra at være vådt tørt og så tilbage igen, og nu er det bare generelt tørt. Så det her, det skal opbygge strukturen i hovene. Og jeg har aldrig prøvet det her før, men det er vist også et eller andet pulver, så jeg er lidt spændt på, om jeg gider spise det, men det håber jeg da i hvert fald. Så det har jeg i hvert fald købt. Udover det, så har jeg også været i Tikka Rideudstyr i dag. Og der gik det jo helt galt med Rider by Horse, kan vi godt lige sige. For det første så købte jeg bare en almindelig sorthud. Fordi Kasper han begyndte at ryste enormt meget på hovedet allerede på grund af dyr. Og det er mega irriterende, men jeg har ikke en hud, der passer til alle mine sæt. Så tænkte jeg, okay, sort med sølv, det er nok det bedste bud. Så den her kommer han til at gå med om sommeren, når vi rider dressur. Bare fordi det er sådan, at jeg synes, det er sundt for ham, hvis han hele tiden skal gå sådan og slå med hovedet, og han hele tiden får dyrene ind i ørerne, så nu har jeg købt den her. Udover det har jeg købt et RPH-underlag. Det her er det. Jeg har købt det her i blå, eller ja, marine, eller navy, hvad man alle kalder det. Navy marine er en, så er det samme, men ja, jeg har købt det her, og det er dressurunderlag 17 tommer, og det er med lysgrå kant, og så har den sten på. Sådan hele vejen. Jeps. Og jeg har faktisk ville have haft det her i noget tid, men ikke lige før det købt. Og nu fik jeg endelig taget mig sammen til at købe det, og jeg glæder mig helt vildt til at bruge det. Synes, det er mega fedt. Man kan faktisk få en hud, der er helt man til. også med stenene på, og så med en lysegrå kant. Men fordi det er sådan, at jeg har flere forskellige blå underlag, så vil jeg gerne have en hud, jeg kunne bruge til dem. Så i stedet for at købe en matchet fuldstændig, har jeg købt bare sådan en mørkeblå, også marine rent faktisk, med sådan en sølvkant og en hvid, og sådan en, man kan sige sådan både en sølv og blå herude i siden, fordi den passer sådan lidt til flere af de underlag, jeg har, så den ikke bare kun passer til det ene, jeg lige har købt. Så købt en til hud. Jeg ved ikke, om man kan se forskel overhovedet, det her det er blå, og den er sort, men det er det i hvert fald. Okay, det var de ting, jeg købte Tikka Rideudstyr der. Udover det, har jeg faktisk købt en ting hos Pegasus Rideudstyr. Og jeg er lidt spændt på, om den virker lige så godt, som folk siger. Jeg har ikke pakket den endnu. Jeg har ikke prøvet den endnu. Så jeg vil lige pakke den her, så jeg har ikke set den endnu. Men jeg har købt det, der hedder en Sleeks. og i hvert fald, det tror jeg i hvert fald, det hedder. Og simpelthen fordi det er sådan, at jeg har 3 heste, der fælder enormt meget. og har virkelig, virkelig brug for en, der tager, skal vi bare sige, rimelig meget pels af. Og jeg har fået anbefalt den her, og der var noget med 15% på, da jeg købte den hos Pegasus Rideudstyr. Så jeg bestilte den hjem og har lige fået den her i dag. Så jeg er lidt spændt på, hvor godt den virker og sådan noget. Så ja. Og den sidste ting, det her det er faktisk ikke noget, jeg har købt i en butik. Det her det er noget, jeg har købt brugt.
og skulle overhovedet ikke have det, men jeg synes, det var super fedt, og jeg købte det alligevel. Jeg har faktisk dressursættet, men jeg har også købt det i spring nu. Jeg har købt det her brugt, som er et springunderlag i farven Eden Green, som selvfølgelig er fra RBH. Og jeg synes, det er mega. Og så er der sådan nogle små sten på. Jeg ved ikke, om man kan se det. Så er der sådan en sten her, og så er der sådan en pause. Og så kommer der flere sten her, og en pause, og sten her. Det er super fedt, og jeg kender en, der kan sy en hud til. Så det skal jeg have lavet. Mega spændende, men jeg har altså gerne have det her i spring. Så nu har jeg det både i dressur og i spring. Dog er mit dressur ikke med stenene på, men jeg synes bare, det her det er super sødt med det der sten på. Ja. Det var så den sidste ting, det er sådan, jeg havde vist frem i den her omgang, og jeg håber, at I synes om den her lille video, bare sådan lige, vil I kunne se, hvad jeg har købt på det sidste, så tusind tak fordi I så meget, og vi ses!